Julen kommer, før vi ved. Lille jeg gemmer på en julehemmelighed. Ja, jeg gør så. Vi skal nemlig have et af mine hjerter ud af rammen og ud af montrene her på Julehjertemuseet, for det er nemlig blevet optaget på London Art Biennale i januar 2015. Men først så vil jeg igen lige vise jer, hvad det er, jeg bruger til at lave de her små hjerter med. Jeg bruger en lineal. Jeg bruger en lille saks. Og en blyant eller en kuglepen. Og så bruger jeg 6 stykker glanspapir. Og nu vil jeg tage hjertet ud af rammen og vise jer det. Velkommen grønne adventskrans med dine lyserøde. Fortæl os, at tiden går, og julen snart vi når.